Hej alle sammen igen nu. Ja, vi har simpelthen bestemt os for, eller jeg har bestemt mig for, sammen med Chatty Yatty. Vi streamer selvfølgelig igen. Vi streamer på Twitch og TikTok. Jeg skal nok smide den ned i beskrivelsen lige hurtigt. Men vi har valgt, i stedet for at spille Pikachu, som vi gjorde sidst, der fandt jeg så ud af, at man kun kan fange Pokémon. Man kan ikke bare fight dem. Så vi tager den næste omgang, og det er altså Pokémon Sword and Shield. Jeg har Shield her, for det synes jeg var den sejeste. Og her kan vi altså fighte, og vi kan lave alt muligt sejt. Så lad os bare komme i gang her. Vi var en dreng i den sidste, men vi kom jo sådan set ikke rigtig i gang jo. Så vi tager en gang til. Vi hedder som vi plejer. Eller vi gjorde i den anden plejer. Det gjorde vi jo bare i den anden jo. Den første Pokémon video jeg har lavet. Og så vælger vi så at disse der bare smadrer den. Så ja, og derfor så skal jeg have sendt en masse Pokémon videoer ud lidt, fordi vi, ja, jeg ville meget gerne bare tage dem rip, rap og rup, som sagt. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig at gøre. Så nu får I lige lov til at se ham her. For han er meget vigtig. Han fortæller os, ligesom alle de andre gange, at det er Pokémon det her, og det kører bare det ud af. Men ja, der kommer snart en ny Pokémon-spil ud. Men jeg skal lige se, hvordan og hvorledes det ser ud. Eller også køber jeg det bare, som jeg plejer. Og så spiller vi det. Det er champion. Det er champion. Jeg starter lige, kører lige den her en gang, så vi har det hele med på video. Så har vi det hele på video. Så vil jeg ikke komme så langt på den anden hurtigt. Så vi laver lige den her lynhurtigt en gang her. Det er Leon, han er champion, han har en Charizard, og den bliver mega stor. Det de kalder for Dynamax. Ja, der kommer nok en del Pokémon ud, fordi jeg vil gerne køre dem i, hvornår de kommer ud til Switchen 1'eren. Selvfølgelig spiller vi på en Switch 2. Så vi skal se noget, der er grafisk bedre og alt andet. Så det er derfor. Hallo, hallo. Det er så vores rival, som altid kommer. Han kommer i hvert fald ind til os med et får. Så har vi Muti, som altid. Så. Sådan der. Så er vi i hvert fald færdige med hans ting og sager, så vi kører igen. Der er Snorlax underudvikling. Der er en task. Den napper vi der lige med. Den napper vi lige med en gang her. Yes. Det ser super godt ud, ja det gør. Jeg skal bare lige kigger jeg lige på det her
senere. Det er fordi, jeg har en kabinescooter, så jeg ikke må holde der, hvor den holdt før. Ja, der har set med på TikTok'en. Der bliver også linket dernede i min TikTok. Der viser jeg en gang imellem, hvordan der vil se arbejder og sådan noget fra Voldis. Så nu er vi forhåbentlig, de skal lige snakke med dem, der bor her, men ellers så skal vi, så skal jeg simpelthen holde et andet sted, så jeg kan blive ved med at gå på arbejde, som man siger. Der er et får, der står og banker hovedet mod en låge. Det skal nok komme til at virke. Du skal bare blive ved. Aldrig give op. Bare fortsæt. Ulululu. Yes. De er kørende. Der var vores rival. Vi har fået fars gamle taske med. Og hans hue åbenbart. Jeg tror, vi skal herned til det kæmpe hus her. Ja. Så kommer vi ind til Bimmers hus, må det være. Og Leon. Man kan se det lige der. Kan man se et billede af Leon. Så det er hans lillebror. Og han vil gerne være lige så sej, som Leon er. Og det kan jeg godt forstå, for Leon, han er jo champion, jo. Han er simpelthen champion, ja, han er. The champ. Han hopper ud på roaden. Jeg hopper med ud på roaden. Yes. Forbi her. Der er hop igen. Eller hope. Han håber på mange ting. Jeg håber bare på, at vi snart får en Pokémon. Det er det eneste, jeg håber på. Og som sagt, jeg ved godt, der kommer snart et nyt til Nintendo Switch. Og vi skal nok komme igennem det. Det er bare med at følge med. Vi kommer igennem det hele. Bare roligt. Som sagt, jeg vil gerne tage en trip-trap træsko på den her. Og det er altså nummer 2, der kom. Så kan man også lige følge med i, hvordan og hvorledes det kørt. Ja. Jeg har min stream herover, hvis der er I undrer jer lidt. Derfor kigger jeg herover en gang med. Men min skærm er derovre. Det er Leon. Mr. Leon. Yes, Leon siger en masse ting. Jeg skal sætte mit cam herover. Skal jeg lige rette lidt på dig. Sådan der. Jeg retter lige på dig. Okay, det var æder med et stort billede af mig. Måske lige i overkanten. Sådan der. Så kan vi følge med. Yes, vi kører. Leon, du er den store mester. Vi tilbeder dig. Du var skud. Du kan alting. Du har en stor Charizard. Men alle ved jo godt, Cherry, det er jo ikke den sejeste Pokémon. Det er jo Bulbasaur, den sejeste, jo. Eller, Bulbasaur, det er det selvfølgelig ikke. Det er Squirtle. Squirtle. Squirtle, Squirtle, Squirtle. Because he can squirt. Det er derfor, han hedder Squirtle. Han squirter på folk. Squirt, squirt. Ud over det hele gør han. Han gør alting godt. Ligesom mig. Vi spiller det her i stedet for Pokémon Go, som gik i stykker allerede efter første afsnit. Desværre. Den kommer ud i morgen. Så vi har hoppet over til det spil her i stedet for. Der kan vi simpelthen battle og Pokémons, og faktisk kun i Pokémon Go der kan man kun Pikachu Go der kan man altså kun der kan man kun catche Pokémon og battle selvfølgelig, trænere. Men vi vil gerne ud og have noget XP på den måde her, hvor vi bare banker de der Pokémon der. Det er det vi får. Nå, får vi lov til at vælge nu? Grookey, Scorbunny og Bubble. Yes. De hygger sig bare. Den har ild over det hele. Det er sgu lækkert at se. Det er super lækkert at se. Ja, det er. Så for hula.
så bliver den ked af det. Så trummer den lidt, så er den glad. Ja, ja. Line up på den her. Yes. Okay, jamen vi vælger ham her. Score Bunny. Ja. Ja, nej, du skal ikke have noget nickname. Det hedder bare Score Bunny. Jeg skal jo lære Pokémon's navn at kende jo. Så får vi simpelthen en high five. Eller en bro knuckle. Bro, knuckle. Nu skal vi ud og fange nogle flere Pokémoner. Du tager simpelthen abekatten. Det skal du da også bare lov til. Hvis du gerne vil have the abekat. Så er der kun en tilbage, den lille der. Det er også bare i orden. Helt i orden. Yes. We are back igen. Vi får grillmad. Det er lækkert. Det er lækkert. Super lækkert er det. Det er hamrende lækkert, det der. Jo. Det kan vi jo godt lide. Next day. Vi skal ud. Jeg gider ikke høre mere på alt jeres snak. Nu har jeg fået en Pokémon, og det er det, jeg gerne vil have. Ja. Du snakker for meget, champ. Jeg har ikke brug for at høre om jeres liv. Ja. Jeg elsker Pokémon. Jeg vil gerne ud og fange nogen. Nå. Du vil gerne battle mig. Det skal du have lov til. Vil du battle, så battler vi. Jeg har en ild-Pokémon. Du har en Wooloo. Et får. Du var med, at jeg har et fire move nu. Så er de færdige. Du er færdig. Det er det her, vi vælger. Tackle ham. Kommer der sikkert bare en animation. Okay. Jeg løb lige hen og konfusbakkede ham i ansigtet. Foråret i ansigtet. Roll out. Yes. Vi fortsætter. Kæft, man, det er fedt det her. Det er altså bare godt. Critical hit. Beginners lock. Hold dog op. Ja, du kan da takle mig. Jeg takler også bare dig. Eller takle, det er så meget sagt. Jeg sparker dig i hovedet. I am losing you in your face. Lige i fjeset. Så har jeg lært Ember. Var det ikke dumt, at han havde den der abekat også? Jamen var det ikke dumt, at du havde en abekat? Grookey. Lige præcis. Nej, hvor er du søde, Grookey. Men jeg har altså lært et fireangreb. Og du er ret meget græs. Scratch. Okay. Den ridser mig. Du får bare et imper i hovedet. Sådan. Done. Dynamo. Du er færdig. Hvad siger du? Hvad har du at sige til det, Hop? Bare hoppe. Hopsa. 400 $. Ja. Vi har haft det rigtig sjovt. Will you push him? Ja, altid. Jeg vil altid skubbe ham. Jeg vil altid skubbe ham frem, ud mod en klippe, og så tage hans Pokémon. Og tage hans Pokémon. Du må ikke sige det højt. Jeg sagde, at han skal bare lede ham hen til skrænten. Så står han i den altid måde, hvor man viser, at man er stærk på. I skovskidestilling. Velkommen til. Ja. Crash. Jeg ved, om det var Wooloo, der kom igennem den der ting. Deler du? Det var det. Jamen, jeg har aldrig været den vej. Du må aldrig gå ind i det høje græs, Simba. Selvfølgelig skal vi redde den.
Selvfølgelig skal vi da redde dig. Jeg kommer og redder dig nu. Bare rolig. Skal du med, eller hvad? Eller du vil bare stå stille? Og lade mig klare det hele? Fandme typisk, mand. Så skal man bare gå forrest. Og sådan er det, når vi er en rigtig mandemand, eller en drengedreng, eller en boy. Ja. Jamen, jeg har jo ikke fået nogen pokeballs, så vi er simpelthen level, eller helt op. Det er fair. Jeg har lært et nyt angreb. Det hedder flambering æren. Det er en dårlig reference til den dejlige danske film. Ja, gæt hvad for en. Der var et æren. Fra 11 XP ud af det. Det er vel også en slags XP. Ja, men hvis du ikke gider noget som helst, jamen så går jeg bare forrest igen. Hvad fanden med en tøsdreng du er? En lille tøsdreng, en lille bange, en lille pige? Kan jo være en forbinder sig selv som en lille pige. Tjek godt, eller hvad? Ja. Level 2 mod en level 7 nu. Okay, fuglen gav mindre XP end æren. Så det er ærende vi skal lege. Ja, jeg hørte den jo godt. Jeg hørte den rigtig godt faktisk. Push on. Jamen hvem er du går først? Hvad? En lille tøs. Der er et æren med. Det er 11 XP så også, det ved vi jo. Jeg skal da ikke bruge tackle, jeg skal da bare bruge flambering i æren, mand. Sådan, der var et æren. Så viser du din ende til mig. Det bliver jeg rigtig ked af, eller... Altså mit defense gik i hvert fald ned. Skorpånd, jeg har nogle syge lyster. Jeg kan godt lige sige enden på folk. 19! Okay, du er lidt stærkere, Eren. Ja. Ja, det næste var, at vi kan gå jo. Og så løber du direkte derind. Jamen, du må da hygge dig. Hej. Nå. Jamen, så følger jeg dig i døden. Det var det hurtigste spil nogensinde. Vi er mene. Vi skal hen til nogle ulve, tror jeg. Det er i hvert fald nogen, der ulvehyler derude af. Du har åben mund. Gider du at prøve at lugte den? Det lugter. Han har bare lavet en kæmpe prutter. What the fuck? Ja, du er jo en ulv. Så blev vi spist, eller hvad? Det var det spil. Tak for i dag. For så god dag. Min skorboldene skal simpelthen imod en ulv. Der er spørgsmålstegn. Ja, det gik vist lige igennem, der var. Ja, hvad vil du have, jeg skal kunne gøre imod den? Ja, skorboldene vil gerne prøve at brænde dig. Giv videre, om det lykkes mig. Nej, det gjorde det ikke. Fedt. Fedt, den fyrer bare noget røg ud. Den er bare den største koger på, mand. Ja, det gik så heller ikke. Nu bliver det altså... Nu kan jeg ikke se en skide. Man kan lige så småt se Bonnie hop. Men hvis den stod stille, kunne vi da slet ikke se den. Uak. Som manddrab lige der. Bare klask mig. Hvad så? Ligger vi og... Hvad sker der? Vi tager simpelthen et hvil. Det var en hård kamp. Og håber... Okay.
Og det var Leon. Your way hertil. Vi gik bare igennem en port, som et får har banket hovedet ind i. De sidste 5 minutter. Det var sådan, vi gjorde det, Leon. Det var sådan, vi gjorde det. Skal Charizard til at æde det forhold der? Jamen, du går for bare foråret. Ja. Så er der mad, Cherry. Så er der mad. Du spiser bare Pokémon som mad Pokémon. Ja. Vi så en ulv. Det var gennemsigtigt. Det var det, der faktisk skete. Og nu står Hope så i skovs. Ja. Han er ondt i maven. Nå, så er vi kommet væk derfra. Tell your mom we are off. Jeg skal nok fortælle min mor det. Jeg skal ikke snakke til min mor. Mor, jeg skal altså lige fortælle dig noget, Se, det er Scorbunny. Ja, den er sød. Den er god til at holde ens fusser varme. Og så får jeg penge. Hvor mange penge får jeg? Maybe some potions. Hun har også potions. Hun er da den vildeste kodame der, mand. Hun elsker bare det. Ja, jeg elsker slaske. Han giver mig en tungeslasker en gang imellem, og det er lækkert. Det kan jeg godt lide. Det er i orden, mor. Vi kysses ved. Eller vi ses, du. Hej, du. Skal jeg bare ud. Hey, fik jeg Pokeballs? Fik jeg mine balls? Der. Vi har 5 Pokeballs. Drenge og piger. Det er gennem. Vildt det her. Vi skal ikke tilbage til den der uld der var gennemsigtig og... Hvad nu? Big step. Jamen jeg når jo ikke at tage et skridt før at du stiller dumme spørgsmål. Ja, det er et flot tag. Må jeg komme videre i mit liv? Der er en Pokéball, I kan se til højre. Og den er jeg altså lidt mere interesseret i, inden I begynder at... Okay. Nu er det ikke Pokémon... Jeg skal lige prøve noget. Det her, det er ikke Pokémon Go igen. Jeg skriger, hvis det er. Okay, vi kan fight, drenge og piger. Vi kan fighte. Ja, jeg vil gerne have dig. Kom så, jeg vil have dig. Jeg vil have dig. Ja, please, bliv. Jeg har kun 4 balls tilbage. Drenge og piger, jeg har kun 4 balls tilbage. Ja, du sparker mig i ansigtet. Hvis jeg bruger Ember, så dræber jeg den, ikke? Hvad så, hvis jeg nu bare takler den? Stille og roligt spark. Ja. Vi kan give dem et spark mere. Ja, det er Glee, hedder det ikke det? Glans, eller sådan noget. Hvis jeg nu takler dig en gang til. Det er altid en fugl, man skal slås med. Ja. Du laver lær. Jeg skal have dig. Ja. Du skal bare hoppe ind i den her Pokéball her, og så skal du bare blive der. Ja. 2. Ja. 3. Ja. Grøn. Ja, tak. Gotcha. Ja, vi har en pipfugl nu, mand. Det er vildt, det her. 17 XP for at fange dig. Og stadigvæk æren, der har givet os flest XP. Nej, jeg skal lære Krookodile, det er... Rookidee. Jamen, jeg gider ikke fange flere af dig. Vi fandt Pokémon. Vi fandt Potion. Der er et æren. Jeg vil have æren. Hvor er æren? Jeg kan ikke se, hvem du er. Æren. Hvad fanden er det? Blip. En bliplop. En hvad? Stod der ikke, den hed bliplop? Hvad hed den? Blipbok. En blipbok. Bug-type Pokémon. Ja, tak. Tackle, det gør ikke lige så ondt. Ja, du er gul. Ja, jeg vil have dig. Du er en bug-Pokémon. Du lærer sikkert noget med poison og noget værk. Det vil jeg gerne have. Det vil jeg gerne bede om. Please, bliv der. Jeg har kun 2 balls tilbage, altså. Foruden dem, jeg har i min pung. Men ellers rigtigt. Ja. Ja, tak, drenge og piger. Tak. Jeg har fanget mig en bug-Pokémon.
Og vi har en flyvende fugl, og vi har en bunny, og vi har ild, og vi har flyvende, og nu har vi også bug-Pokémon. Du er en bug-Pokémon, og det kan jeg godt bruge. Og skal vi fange en... Jeg ved ikke, om vi skal... Jo, vi skal jo have ham. Wooloo. Pokédex, det fungerer sådan, så man skal bare have set Pokémon, ikke? Quick Attack. Effektivt, okay. Hvis jeg nu bare sparker dig i ansigtet. Okay. Kommer lidt grøn. Så råber du lidt på mig. Hvor meget Jeg tror godt, vi kan angribe dig en gang til. Jeg tror godt, vi kan sparke dig en gang til i ansigtet. Nej! Så. Nej, jeg vil heller ikke have dig alligevel. Det skal jeg bruge et for til. Okay, det får man XP af. Er der sindssygt, hvor meget XP vi fik der? Kom her, din dumme fugl, mand. Vi skal bare have XP. Skal der have flammeangreb i ansigtet? Er det det, du skal? Ja. Yeah. Det var faktisk lige præcis det, du skal. Kan vi lige få en mængde XP? Okay, det var lidt vildere. Det var lidt vildere. Der er et æren. Jeg gider ikke have et æren nu. Jeg vil have den der. Okay, de flygter. Paralyze healing. Dejligt. Dejligt. Der er en rev, der er en rev, der er en rev. Nickit. Nickit. Okay, hvis jeg nu quick attacker dig. Det kan jeg ikke gøre en gang til, så dør du. Tail swipe der. Det kender vi jo. Det kender vi jo. Jeg synes bare, at vi ikke kan fange dig. Godt nok grøn, så... Vi har en rev med os. Vi har sgu en rev med os. En kit. Vi har sgu en kit på os, så. Ja. Så nu har vi en rev, en fugl og en bug Pokémon. Sejt. Nå, lad os komme videre. Der er Charizard. Vi skal hen til det der mærkelige med det der farve der. Den her. Og der står Leon også. Ja. Så får vi lidt mere info. Og så kommer Charizard der. Ja. Hvad laver I ting og sager herinde? Bowak. Bowak. Yeah. Looking in for another new before. Yeah. I wish you stop with. Yeah, okay. Vi er så meget på eventyr lige nu. Okay, så det er så strøm-Pokémon, kan jeg gå ud fra jo, kan man sige. Det er strøm-Pokémon. Nu ser det sgu da meget godt ud. She's looks nice. Ja. Nu har en hund. Den hopper, den er flat. Ja. Må jeg komme ud og lege med Pokémoner nu, eller hvad? Jeg har brug for at lege med de Pokémoner. Er du med? Leon still get lost, so... Okay, jeg har en mærkelig telefon, der kan svæve. So tell me, do you know a lot about Pokémons?
You bet. Jamen, Pokédex. Så får jeg mit Pokédex nu først. Så dem, jeg har mødt, dem skal jeg møde igen. Før det ligesom giver mening. Jeg er rute 2, må jeg komme videre. Jeg skal ikke snakke med dig også. Nu holder jeg op. Jeg laver ikke andet end snak med folk. Jeg gider ikke snakke med jer for. Det er meget værd. Jeg får en potion. Ja. HP. Ja. Ja. Yes. Hvis jeg også skal nu holder I op med det der. Nu stopper I. Altså seriøst. Stop med at fortælle mig ting, jeg ved. Another trainer can do. Hvad er det? Pokémon Center? Jeg ved det ikke. Inside. Yeah. Lad os gå indenfor. Lad os gå indenfor. Det kan jeg rigtig godt lide. Der er en computer. Okay. Her kan jeg købe ting. Okay, de har sat alting ind i et sted. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide. Yes. Her, lady. Hun har faktisk et navn. Nu kan jeg ikke huske, hvad hun hedder. And Pokémon can catch are kept in the computer. Ja. Yeah. 6 Pokémons at all time. Ja. Yeah. Potion, han er der. Ja. Og hvis man gerne vil have sådan en bajer, så tager man det også sted. Pokémon trainer, you might want to buy some potions. Nej, jeg skal købe Pokéballs. Det er, hvad jeg skal købe. I'm heading to rute. Ja, så gør du det. Så er det det, du gør. Hej. Jeg ved, hun har et navn. Jeg kan bare ikke huske, hvad det er, hun hedder. Hedder hun... Okay, det ser faktisk godt ud, det der. Okay, det er fedt. Det er fedt. Det kan jeg godt lide. Der var noget grafisk fedt noget der. Jamen lad mig lige prøve at snakke med dig. Rate nickname. Nej, jeg vil sgu ikke have noget nickname på den. Nej, jeg vil have... Her, okay. I'm here to buy. I'm here to buy. Jeg gider ikke snakke med dig der. Ja. Jeg troede, vi kunne købe nogle flere Pokéballs, og bare fyre den af, og have det for vildt, og bare lave flere. Det er tøj. Niks. Kommer ikke til at ske lige nu. Hoppe nu. Gym Challenge. Prøv nu at høre her. Jeg ved alt om det. Jeg ved... Nu. Jeg elsker det her. Hej, jeg elsker Pokémon. Jeg bliver bare sindssyg af, at de spørger om det samme. Alle sammen. Hej. Distant with the purple roof. Prøv at høre, hvis du kigger den vej, du kigger nu, så kan du se det. Nå, det er det dernede. Okay. Kan jeg... Ej, hvor er det irriterende, jeg ikke kan skifte... Hvad hedder det... Ej, nu holder du op. Hvis du ikke vil slås, så tis det. Okay. Ja, det er i orden. Ja. Undskyld, folkens, men jeg hopper over det her, fordi at det er det samme. Så får jeg 20 Pokéballs. Det kan jeg bruge. Det kan jeg godt lide. Du er dejlig. Tak, Leon. Godt, du forstår, at jeg har brug for at fange Pokémoner, til at levele mine Pokémoner op, så de kan evolve, og så de bliver stærkere og sejre, og får du fede angreb, og så kan man købe nogle TM'er, og så bliver det endnu federe. Ja. Godt. Ja, det er så irriterende, at jeg ikke må vælge, hvad for en var her. Jamen, så gør vi det. Men skal vi bare give den op for farm, eller hvad? Er det vi gør? Er det bare farming simulator? Let's go. Berries. Vi skal ikke bruge berries. Han skal bare bruge et ember lige i ansigtet.
Jeg ved ikke, om vi skal tilbage og kigge på det igen. Fordi at vi har jo ikke fået vores Pokédex på det tidspunkt, jo. Men det lyder lidt... Okay, det er level 7 faktisk. Og jeg er kun level 8. Ja, det kan godt give, det skræmmer det der. Jeg er med på det. Du er næsten samme level som mig. Det må fandme give god XP. Det må give god XP. Det gjorde det også. Det gjorde det også. 3 af mine Pokémon er levelet op. Min Bug-Pokémon levelet op. Så er der lige spørgsmålet. Så er der lige et spørgsmål. Okay, han får ikke fuldt liv, når han gør det der. Ved du hvad, det er jeg ligeglad med. Det er ånden. Vi skal jo into the first gym. The first gym, venner. Scorbunny her. Flameangreb lige i ansigtet. Jeg er level 9, du er level 7. Det må gøre lidt mere end alder. Du laver en tackle på mig. Ja. Jeg er nede i gult nu. Ja, en ember mere. Tail Whip, det er det der formindsker vores defense, ikke? He all about that ass. Det er i orden. Du ryger. Får vi et level mere? Får vi et level mere? Det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Ja. Rookie. Ja, Kit har også den. Den er lækker. Den er lækker. Jamen, jeg vil gerne møde et overdimensioneret Squirtle der. Ja. Jamen, du bare får et emberangreb lige i fjeset. Yes. Spørgsmålet er, om jeg skal lege Farming Simulator selv, eller om I gerne vil se det hele op. Blip blup. Ja. Det går med hurtigt fremad nu, det er helt sikkert. Jeg vil gerne ryge ind i dig også. Squirwak her engang. Hvad level er du så? Er det bare level 5 også? Okay, du er så mindre level end de andre, altså. Du får lige et emberangreb. Jeg håber jeg ikke gør noget. Bite. Så du bider mig simpelthen lige i ansigtet. Vil vi se det hele, eller om jeg bare skal lege Farmer Simulator selv? Det er jo det, der er spørgsmålet. Jeg er ikke så store værdi i at blive ved med det her. Prøv at vente, der var der lige en Pokémon, vi ikke havde der. En Sigwak. Hej Sigwak. Du er level 5. Jamen du får et quick attack lige bæret. Og så får du et lige om lidt igen. Det er det der, hvor den kigger på mig, så defense eller hvad. Ja. Hvis du så lige får et quick attack med bæret. Sådan der. Sand attack. Så jeg får sand i øjnene. Det lover vel også min defense. Okay, der var ikke nogen status-effekt på den. Det er vi kan fange den nu. Fanger vi dig nu? Du er nede i det gule område. Så det skulle vel noget nemmere at catch. Det gjorde vi der. Vi har fået en zigzag. Hvis vi skal bruge... Ja, det er en ny Pokémon. Nej, jeg skal lære den at kende. Nu skal vi lige noget andet her. Back. Potions. Det skal den her jo. Ja, du får lige fuldt. Og min Sigwak, den skal også være klar. Sådan der. Skal vi se. Vi har fået en Sigwak, som er et ny Pokémon for os. Men igen, spørgsmålet er, om jeg bare skal køre Farmer Simulator, fordi man skal jo være et bestemt level næsten, for at kunne klare trænerne og sådan noget. Eller om I synes, det er snyd. Lige nu har vi en Sigwak, i hvert fald.
Legendary Hornclaw. Hornclaw, simpelthen. Nej, det ser ud som om vi bare skal løbe videre her. Okay, der er en træner. Der er en træner. Okay, der kunne man se Pixelsene overhovedet ikke var særlig gode. Men ellers er alt det, jeg synes det er meget grafisk flot spil. Du har den der, jeg har nakket flere gange nu. Det er okay. Vi har trænet. Det er det her, vi er trænet for. Og når man bokser imod trænere, så er... Burn! Det var første gang, vi har set det. Jeg bliver tacklet, og du bliver brændt. Jeg har kun 12 angreb. Hvor mange Pokémon er det, han har? Havde han en enkelt, eller havde han 2? Han havde en. Okay. De starter med at have en stille og roligt. Okay. 360 coins. Yes. Give me that money. Hvad er det for en? Det er en vand. Er det ikke en vand-Pokémon? Er det ikke en vand-Pokémon? Sig mig, at det er en vand-Pokémon. Tak for follow for øvrigt. Du level... Så skal vi... Tackle. Tackle. Ja. Du bider mig bare. Det er jeg vant til. Tackle igen. Det er en vand-Pokémon. Det her. Fedt. Jeg prøver på at fange den nu. Okay, dengang takler du bare. Det giver faktisk mindre nas end den vand-Pokémon her. Yes, vi har vand-Pokémon. Første afsnit er allerede vand-Pokémon. Og en ild-Pokémon. Og en græs-Pokémon. Og en flyv-Pokémon. En flyv-Pokémon. Hvad er det, jeg snakker om, mand? Det er en flyv-Pokémon. Skorpion i level 6. Og Zigzag får den der. Og Learned Lick. Det er ligesom Lickitung, jo. Lickitung laver også Lick. Licky. Og den hedder hvad? Crew. Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke sige dens navn. Nej, jeg skal lære dens navn. Så nu har vi... Nu skal jeg lige se noget. Før jeg løber ind i det næste. Vi har... hvilket okay hold nu. Hvad er det her for en? Det er en Dark Pokémon. Og Normal Pokémon. At jeg har et system her. Ja, vand Pokémon. Ren vand. Ren fire. Ren flying. Ren bug. Og dark. Ej, så har vi 2 Dark Pokémon her. Nu skal vi jo gerne have, hvad den anden hedder. Hedder det Psychic? Eller sådan en fairy ting. Jamen, det er fint nok indtil videre. Indtil vi finder noget, der er bedre. Okay, jeg løb direkte ind i den der ræv. Jeg løb direkte ind i en ræv. Hvor skal du være så creepy, Sune? Det hedder det. En ræv. Og ikke en røv. Og min første Pokémon må jo få mest, ikke? Jeg skal lige se, hvordan det bliver uddelt. Altså XP'erne. Fordi ild og vand, de skulle jo gerne have mest, ikke? Sådan så de udvikler sig hurtigere. Det tænker jeg. Det er bare mig, der tænker højt lige nu. Spørgsmål der er... Okay... Nej, nu så jeg det ikke. Jeg sætter lige vand-Pokémon op ved siden af. Dig, du skal lige swap en gang. Du skal swap med den her flyve-ting her. Og så bug. Ja, det er fint. Det er fint. Vi skal videre. Jeg finder en Pokéball. Jeg har rigelige potions nu, tror jeg. Jeg tror, jeg har 5 eller sådan noget. Skal vi prøve at løbe den her vej? Ja. 3 Pokéballs. Vi har forholdsvis mange Pokéballs, synes jeg. Ej, jeg skal lige...
Kunne også se, hvad den der vandting, der kan. Den kunne leve 6, ikke? 7. Er det nederen, at jeg bare bruger potions, som var der ikke noget i morgen? Skal jeg stoppe med at bruge så mange potions, eller hvad siger I til det? Ja. Og du har vand-Pokémon. Altså, så er det fedt. Så... Ja. Du kommer jo til at flække bedække den her, jo. Ja, så må jeg quick attack dig, jo. Men giver det ikke dobbelt så meget skade, når han er en vand-Pokémon? Frem til min... Nå, den takler kun. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvis han bruger sådan et vandangreb. Quick attack, ja. Yes. Quick attack. Sådan der, så ligger den så. Jeg tænker, Ember, det kunne være ligegyldigt, jo. Der står heller ikke not effective. Okay, hun havde kun én. I morgen kommer jeg nok ikke til at streame, men der kommer der en video ud i hvert fald. På Tosune Gaming. Vi skal lige nå herhen, og så ramper vi det op til i dag. Og så kommer jeg nok til at streame igen på torsdag morgen, eller sådan noget bliver det nok. Okay, han har bug. Det er godt. Der er vi gode mod den. Bug er jo næsten det samme som grass. Det hedder vel en tag grass, det ved jeg faktisk ikke. Ja. Jeg lærer den også Hornclaw. Ja. Nej, jeg vil ikke switche min Pokémon, for jeg tror, han har det samme igen. Ja, ja. Det er også noget, vi kan sætte ild til. Det er også noget, vi kan sætte ild til. Jeg kunne ikke tage går altid først. Og lige animationerne, faktisk. Vi skal lige se, hvad der er, han siger, så er vi klar til... Så er vi klar til næste omgang af det andet. Så kan det faktisk være, at vi... Jeg ved jo egentlig ikke, hvor langt vi er. Det her, det klarer vi næste gang. Tak for i dag. Jeg ved godt, det meste det er bare at være, at de har snakket. Men sådan er Pokémon desværre. Vi snakkes ved. Vi må have en fantastisk aften, nat, og hvornår I kommer til at se den her video. Snakkes ved. Hej.